Vi bliver hele tiden bombarderet med tilbud om Robux og V-Box, der åbenbart er gratis. I dag, Inge, der skal vi se, hvad der sker, hvis man trykker på alt det, man ikke må trykke på. Ja. Så følg med her, fordi det kan gå grueligt galt. Alright, Inge. Yeah. Vi skal gøre ting, der er... Altså, vi skal seriøst gøre ting, som man ikke skal gøre. Ja. Altså, det der sker med den her computer her efter, det er, at vi wiper den fuldstændig og sletter alt på den. Ikke gør det her derhjemme. Ej, no joke. Altså, det skal lige faktisk seriøst ikke. Du skal trykke på det første link her. Vi skal ind på en gratis Robux generator. Ja. Nu, du er jo for ultranyt. Nu er jeg klar på at give jer nogle nyheder. Så du er vant til at tjekke, du ved, om ting er ægte eller ej. Mm. Er det her en nyhedshistorie? Er det ikke det? Ja. Og ser den her hjemmeside ægte ud, lige nu du kigger altså, på den? Lige nu synes jeg faktisk, det ligner sådan et... Altså, det kunne godt ligne et spil på Y8 eller sådan noget. Jeg synes, du kigger på hjemmesiden, hvad hedder den? Den hedder My... hvad er det? Chalnight? Chalnight.com. Altså virker det som om, at det er en legit hjemmeside? Nej. Så nu tager så lige din, dit navn ind. Jeg har lavet et, en Roblox-account derovre, der hedder UG med stort. Roblox. Sådan der, altså 123. Fordi vi skal selvfølgelig lige tjekke, om det virker der. Får man en i Roblox af at trykke på de her ting? Ja. Hvor mange vil vi have? Hvor mange gratis Roblox vil vi have? Så mange som man kan få. Men så trykker du bare på plusset. 10.000! Go big og go home. Præcis. Hvis vi skal blive skammet, så skal vi have rigtig mange Robux. Det er kedeligt. Så trykker du bare igen. Ej, jeg gik lige præcis lave sådan noget. Ej, det er noget værd noget. Nå, skal vi sige generate? Vi skal videre. Okay. Bare se. Searching for username. Det der, det ser... Successfully connected. Det ser ikke godt ud. Generating 10.000 Robux. Hun laver lige sådan en... Nej. Jeg vil tro på det der. Kig lige. Det, og nu rød. Okay. De siger, hvis du trykker her, så får du Robux til dit account. Så skal vi vælge, hvad vi vil. Download det bedste indhold nu. Lås de bedste spil op nu. Her der vil jeg måske lige umiddelbart kigge på, for det første så er de blandet engelsk og dansk. Aldrig et godt tegn. Og du har kun 6 minutter. Nej. Jeg vil gerne vinde en ny Samsung. Du vil gerne have en ny telefon? Det vil jeg gerne. Jeg vil have en ny telefon. Okay, nu skal jeg starte med at vælge farve. Du skal lige vælge farven på den. Jeg synes, den skal være lyserød. Du skal gøre det i 20 minutter. Nu begynder vi allerede at få reklamer nede i hjørnet. Bitcoins. Det betyder, at du har lige gjort sådan, at der sidder en eller anden lille jegner et eller andet sted på den her skodplanet. Så sidder han tjener penge på, at han får lov til at sende reklamer til dig. Total pris 15 kroner. What? Ja, vil du ikke have det? Jo, men det vil jeg da gerne. 15 kroner. Du skal bare lige skrive dit fornavn, efternavn, dit telefonnummer og din e-mail, og så fortsæt. Du hedder Young Inge. Ja, Young Inge. Det er meget godt. Young Inge. Og så, jeg giver ikke mit rigtige telefonnummer nu. Det tør jeg ikke. Ej, det er bare ikke. Det er no joke. Det er en fucking dum idé. Ja, det tør jeg ikke. Det tør jeg ikke. Så skal vi fortsæt. Puh, er de nogle små svin, det mand. Nej! Det er godt, det. Så skal man indsætte sine kortoplysninger. Og det, der kan jeg allerede sige, det her, hvor vi stopper. Der står blive ved. Altså sådan, nej, jeg skal ikke blive ved. Nej, jeg gider ikke blive ved med det her. Det vil jeg ikke. Og der er ikke engang sket noget med vores e-mail her. Har vi fået nogle Robux? Har vi fået de 10.000 Robux? Nej. Vi har stadigvæk 0 Robux. Og jeg har heller ikke fået min lyserøde Galaxy. Jeg synes, vi skal ind, og så skal vi prøve et nyt link, fordi at Michael Knight, han er en flink fyr. Fordi han giver både gratis Robux, og han giver også gratis V-Box. Ja. Og det er præcis den samme hjemmeside. Jeg synes bare, du skal prøve at skrive et eller andet random username. Bare hvis du skulle have en Fortnite-account, hvad vil du så hedde? Du vil hedde Inge123, og du er selvfølgelig på MacBook, selvom vi sidder på Windows. Bare jeg er på MacBook. Prøv at trykke og se, hvad der sker. Findes der en Inge123 på MacBook? Ja, selvfølgelig gør det. Prøv at se. Blink. Verify now. Det er aldrig et godt tegn, når sådan ting de blinker. Nej, bare tryk på den. Godt. Abonner nu for adgang til de mest populære mobilspil og spiltip. Abonnementets tjeneste 25 kroner per uge. Det koster sgu lige 100 kroner om måneden der. Men du kan også, så står der, send stop til 1259. Jeg gad godt vide, skal vi lige prøve at google 1259, sådan, hvad det er for et nummer? Inge, der står, at sikkerhedsniveauet på det her nummer her, ja. Det er 10%. Den øverste kommentar, det er, at der står bare svindel. Jeg brugte mobil første gang, ikke siden jeg alligevel blev debiteret med 25 kroner på min mobilregning. Betaling til tredjepart. Ren svindel. Nej. Opsig abonnement. Send stop til 1259. Det skal man altså ikke gøre. Ikke gøre. Inge, vi skal videre til næste nu. Vi skal lige scams lidt mere. Yes, godt. Og nu ser vi altså en af de allerfarligste scams, hvad angår Robux, men også dit Roblox account. Would you like to receive the following reward of
25.000 Robux. Så siger han selvfølgelig ja. Ja, det vil jeg sgu da ikke. Det vil man da gerne. Fedt, mand. Nice. Det der sker ikke. Der er det en Roblox, der bliver lavet en masse verdener. Så det folk, de laver, det er, de laver maps, altså baner inde i Roblox, der hedder Free Roblox. Du klikker ind, og så beder den dig altså om at indtaste dit login ind i spillet en gang mere. Og så det der sker, der er, at dit account, der bliver bare sådan, så suger de det. Altså ændrer koden til det, tager dine skins, tager dine Robux, altså tager alt, hvad der er værdifuldt på dit account. Ja. Så du kan faktisk miste dit account inde i spillet også. Ej, hvor det er sygt ærgerligt. Oh my god, look at this crap, dude. Are you kidding me? Inge, ja. Hvad har vi lært i dag? Altså, man skal simpelthen, hvis det er for godt til at være sandt, så er det nok for godt til at være sandt. Så skal man bare lade være med at klikke på det. Ja. Lad være med at klikke på ting, som virker til at være for gode til, at det er sandt. Ja, have din sunde fornuft med. Tænk dig om, ikke være en pin og hjerne ligesom mig. Don't do it. I hvert fald, tusind tak for at komme med. Jamen, tak for det, Mulde. Tusind tak, fordi I lavede så med. Surf ordentligt på internettet. Tænk jer om, ikke være en pin og hjerne. Hej. Vi ses.